Goddag og velkommen til Viden om. Vi vil i dag gå i dybden med farver. Ja, farver, dem kender vi jo alle sammen. Vi ser dem hver eneste dag, og vi tænker over dem hver eneste dag. Men hvad er farver egentlig? Vi har i dag i Viden om været inde og besøgt en rigtig masse interessante mennesker for at høre deres mening om dette. Og i svaret, det vil nok overraske de fleste. Okay, tryk med til det. Ja, ser du. Farver er lys, selvom du har en gul trøje, ser øjet kun rød, blå og grøn. Hver farve har deres egen bølgelængde. I sodavand, som vi skal se nærmere på, er der forskellige farvestoffer. Disse kan identificeres ved hjælp af et absorptionsspektrum. Absorptionen kan også beregnes på forskellige måder. For eksempel med Lambert Beers lov, som ser her. Det skal jeg følge med. For eksempel med Lambert Beers lov, som vi ser her, som siger, at absorbansen er lige lysindgangen ganget med epsilon ganget med koncentrationen af farvestoffet i sodavand. Det betyder, at der ved hjælp af et spektrofotometer kan optages en kurve for farvestoffet, og det derved kan identificeres. Så en kurve kan se ud som den her. Ja. Der findes både kromofore og autokrome grupper. De kromofore grupper er farvedannende, og de autokrome grupper er farvemodificerende. Et af de mest omtalte farvestoffer er for eksempel E122, som er azofil. Dette indeholder et specielle Dette indeholder den specielle kromofor-gruppe azo, som er en dobbeltbinding mellem to N-atomer, og det ser vi herovre. Det der er så mistænkt for at gøre børn hyperaktive, og er derfor blevet fjernet fra markedet. Flere andre farvestoffer er også blevet fjernet, da der er mistanke om, at de også kan være kræftfremkaldende. Professor med speciale i farvestoffer, Godefroy Carbon. Han vil fortælle os lidt mere om, hvad farver egentlig er. Og han vil også trække os med ind i dybet bag farvernes mysterium. Det er fandme for dårligt, at jeg ikke engang kan lave min solvand, som jeg vil mere. Bare fordi man siger, at de er blevet kræftfremkaldende. Havregryn, de er også kræftfremkaldende. Alt, hvad vi havde for i dag i Viden om. Men kig med i næste uge, hvor vi går bag om den spændende historie bag dørhåndshavet. Nej, bag dør.